Christian. Hvor har du været? Vi har lidt efter dig. Jeg er ude og finde en kørestol til Inger. Du skal slet ikke assistere hende. Det var noget, jeg selv fandt på. Han prøver bare på at være lidt hjælp. Fint, men nu kan du overlade hende til hendes egen familie at svare til det der. Og hvis Christian havde lyst til at være lidt sammen med os, så er det så fint. Det kunne også være, han trængte en lille pause for os til. Nej, det er ikke sundt for Christian. Jeg smitter ikke. Christian? Ja, du må sgu alligevel have nogle glade elever derhjemme på skolen. Lykke med.